Hej, det er Prodøsen. Velkommen til. I dag vil jeg gerne fortælle om den teknik, der hedder fjersyning. Men inden da vil jeg fortælle, at jeg her i bededagsferien var en tur ved stranden fredag, hvor der var solskin i København, men på Vestsjælland, der var der faktisk overskyet og fuldstændig stille i vejret. Men jeg tog blad til stranden og havde det faktisk helt for mig selv, og alt var stille. Vandet var roligt, lå næsten blikstille. Fuglene var stille. Vinden rørte sig ikke. Og der var ikke nogen mennesker eller hunde eller noget som helst. Så jeg følte, at jeg bare gik sådan helt alene i mit eget lille univers. Og så gik jeg fra den ene ende af stranden til den anden. Og kiggede selvfølgelig ud over vandet og op i himlen på skyerne og sådan alt muligt. Men jo især ned på stranden, hvor der altid er flotte sten, der kan samles op, eller skaller, eller hvad der nu lige er drevet ind for land. Og så jeg bare de smukkeste mønstre i sandet. Dels fordi, at der havde været højvandet, og vandet var trukket tilbage, så der var kommet strukturer fra tang og bølger ned i sandet, og så lå tangen sådan helt i sit eget mønster, sammen med sten og fjer. Og det tænkte jeg, det kan jeg bruge til noget. Faktisk er der jo materiale nok til en hel billedserie, men nu er jeg startet i dag med at lave et enkelt broderi, og tænkte, at jeg kunne bruge den teknik, der hedder fjersyning. Så den vil jeg vise dig nu. Og filmmanden han zoomer ned, så man kan se det godt. Er det klar nu? Okay. Nu har jeg tegnet op med sort tus på hør. Det er for, at du bedre kan se, så det bliver så tydeligt som muligt for dig. Men ellers så skal man selvfølgelig bruge kridt eller kalkerpapir, så at linjerne forsvinder igen, når broderiet er færdigt. Og jeg har taget en bomuldsgarn, sådan en perlegarn, som er lidt kraftig i det, for det viser også tydeligt, hvordan man gør. Så starter jeg her ved spidsen. Trækker tråden igennem. Og går sådan en centimeters penge ned på den yderste linje. Og så går jeg vinkelret over til den anden linje. Jeg trækker tråden igennem. Og så går jeg tilbage til start. Kan filmen lige se, om det er meget tydeligt at se, hvad man gør på skærmen? Det er så okay tydeligt. Det er okay tydeligt, siger han. Det er godt. Så går jeg på indersiden af tråden her, og igen vinkelret ned på den anden side af linjen. Og trækker igennem. Og så går jeg ned. Så kan man se, at der er kommet det første kryds her. Så går jeg lige, man kan så vælge, hvor kraftig eller hvor tætte stenene skal være. Nu går jeg lige sådan en my længere frem end før. Og går tilbage vinkelret over på den anden side. Så der bliver den samme afstand. Sådan der. Og så går jeg tilbage. Det er i bund og grund det teknikken går ud på. Det er en teknik, der har været brugt i hvert fald siden renæssancen, hvor at de adelige begyndte at sy monogrammer i deres sengelinned. Og siden så er det så gået ned igennem rækkerne, så det er blevet først til det bedre borgerklasse, og så til alle unge kvinder, der sad og syede sengelinned og duer og viskestykker med monogrammer på, inden de skulle giftes. Jeg kan i hvert fald huske at have sovet i hvidt sengetøj hos både min mormor og farmor, hvor der har været sådan syning på. Fjersyning, det er en af de teknikker, der er været brugt til monogrammer. Se, nu kan du se, hvordan
det stille og roligt former sig. På dansk hedder det fjersyning, på engelsk hedder det fiskeben. Og filmen, er det helt tæt på her? Det er det, man så kan se ned. Godt. Så man kan se, at det er sådan et sildebensmønster, der går ned her. Ja. Ja. Og se, så skal jeg lige huske, hvordan jeg kom til her, hvor jeg både skal tale og brodere samtidig med. Men mere er der ikke i det, end at man skal sørge for at følge sine linjer. Og så lave det så jævnt som overhovedet muligt. Ikke? Men det er jo ikke altid, og det er ikke altid, at mine ting de bliver fuldstændig jævn. Og så når kurven begynder eller linjen begynder at kurve, så bliver det jo tættere i den ene, i den tætte linje, og mere spredt i den anden. Man kan også lave effekt med, at det bliver, nu har jeg syet meget tæt her, men hvis jeg begynder at tage sådan helt større sting, eller med mere distance, så bliver det et lettere udtryk. Jeg skal prøve at se, om jeg kan få det vist frem her. Det er ikke en teknik, jeg selv har brugt ret meget. Og se, nu har jeg driller det. Men jeg er faktisk blevet ret glad for den. Se, den jeg viste, eller den en ting jeg har lavet, det er sådan en lille broche her, hvor der er fjersyning herinde i midten. Og det er med inspiration fra en dag, jeg stod og lavede mad her i vinterhalvåret, hvor vi skulle have porer. Og da jeg så porernes skive lå på spækbrættet, så var det her mønster her i grønne nuancer. Så her er der fjersyning og kædesting og franske knuder og perledrys på her. Men ellers så har jeg så lavet i gang med et broderi ud fra min tur ved vandet. Og det er her. Så det er sådan tang i forskellige farver, og så har jeg været i gang med at lege med forskellige garntyper. Og filmen, han har helt styr på, at man kan se det. Denne her, den røde her, det er almindelig DMC-garn, den almindelige broderigarn med 3 tråde. Og det, når jeg syr det helt tæt, så ser det sådan her ud. Så har jeg lavet sådan en meget kraftig en her. Det har jeg lavet sådan jutetråd eller garn. Sådan der. Meget kraftig en, og der kan man der bliver lidt mere knudret også, fordi at det gik lidt skævt. Men det giver en ret fin, en anden struktur, kan man sige. Denne lyse her, den er meget, meget fin. Det er noget strikkegarn lavet af silke. Den er super lækker. Altså det falder bare flot ind i hinanden. Den brune her, det er igen sådan en, ligesom den gule eller okker jeg syede med før, sådan en perlegarn, tror jeg det hedder. Også med DMC. Den grå heroppe, det er uld. Sådan en uldgarn til at også brodere med. Og den giver faktisk, altså uld er jo lækkert, fordi at det tit tilpasser sig og jævner sig lidt ud, ligesom hvis man strikker og hækler, så kan den udjævne de værste småfejl, man laver, i hvert fald når jeg gør det. Og så har jeg den sorte hernede, som jeg har lavet i sådan noget papirgarn. Og det ligner jo næsten tang i sig selv, så det er ret fint at bruge. Så sådan her ser det ud, og hver tangstykke har sin egen farve og sin egen garntype. Og så er det sådan set ideen, at jeg vil lave videre med sådan helt tynd kniblegarn, tror jeg det er, bomuldstråd, og en anden uldgarn, også en strikkegarn, men der kan være ret fin. Og så er det noget, man har brugt til at stoppe sokker med, tror jeg. Men alt sammen i de her farver, der passer til tang og sand og lidt grene, der ligger nede ved en god tur ved stranden. Når jeg er færdig, så poster jeg selvfølgelig det færdige broderi med detaljer, og også med
med billederne fra stranden, hvor jeg har min inspiration fra. Det var sådan set det for i dag. Jeg håber, at du har lyst til at gå i gang med at lave fjersyning, eventuelt til at lave monogram på dit sengetøj eller due, eller simpelthen bare finde alt det sjove garn frem fra gemmerne og lave mønster på må og få, fordi det er faktisk en teknik, der går forholdsvis hurtigt og ja, som bare er sjov at lege med. Hvis du kunne tænke dig at se mere af mit Facebook Live, hvor jeg giver tips og idéer, eller for andre nyheder fra brodøsen her, så skriv yes i kommentarfeltet. Så sender jeg dig besked direkte i din Messenger-indbakke, og så ved du, hvad der foregår. Eller så følg med på min Facebook-side. Tusind tak for i dag.